Jeg hedder Kasim og har Donda og Donda Deli på Christianshavn og på Vesterbro. Den mad, vi laver på Donda og Donda Deli er latinamerikansk, så vi er i Mexico og i Peru for det meste. Vi skifter løbende retter, men hver tredje måned cirka, så skifter vi sådan en hel menu, så det passer med, hvad der nu er sæsonmæssigt. Jeg har altid arbejdet i restaurationsbranchen. Jeg har altid haft en idé om, at jeg vil have mit eget spisested på et eller andet tidspunkt. Min passion omkring mad stammer nok fra min familie. Jeg kommer fra den pakistanske og fransk baggrund, så jeg har begge af de verdener med mig. Inspirationen til menuerne stammer nok mest fra forskellige bøger, altså fra sådan gamle, autentiske opskrifter, som vi arbejder med. Og så giver dem den her lidt moderne præg, og så selvfølgelig det nordiske køkken og råvarer fra Norden. Det vigtige i min madlavning er selvfølgelig smagene, at arbejde med nogle forskellige chilier, og den måde, vi sammensætter tingene på, og styrkerne i chilien. Og så selvfølgelig farverne i maden og præsentationen går vi meget op i. Madkulturen i København er jo vild. Der er alt fra de dyre steder til de lidt mindre. Vi kunne godt arbejde lidt mere med nogle andre kulturer. Så vi mangler lidt det indiske og det koreanske, og ja, som man ser i London for eksempel. Det var ret vildt at komme til Oaxaca med arbejdsbrillerne på, og så opleve alle de her små køkkener og gamle kogekoner, der har lavet mad til os. Man bliver overrasket over, at mange gange så maden på gaden har væsentligt mere smag end det, du får på de her fine dining spisesteder. Jeg tror, at indretning og atmosfære går hånd i hånd. Jeg tror, mange folk vælger steder, som ser pæne ud på billeder. Det er det første håndsindtryk, så jeg tror, det er ret vigtigt som nyåbnet sted, at man faktisk har tænkt over indretning. Indretning betyder en del. Vi har brugt mange timer på at finde ud af at finde de rigtige materialer og farvepaletter og haft hjælp til eksempel at bygge vores bar. Og så min partner i stedet er møbelsnedker, så han har jo haft sine idéer med os. Så vi har brugt mange timer på at finde ud af, hvordan tingene skal se ud begge steder.